Hey du, Ja. vil du med hjem og se fars frimærker? Ja, det kan vi da godt. Hvad så? Men jeg troede, vi skulle kigge på frimærker. Hvis du kigger derom, så ser du frimærker. Hvad? Ja, du kan bare ligge på ryggen. Jeg har set den. Hey du, Ja. vil du med hjem og se fars frimærker? Ja, det kan vi da godt. Prøv at se her. Her er et ret sjældent et fra Tjekkoslovakiet. Og her er et fra Schweiz med en diskoskaster på. Er det ikke flot? Jo, det er flot, men jeg troede, vi skulle ind og... Nej, prøv at se her. Her er et fra Cuba. Det er fra Cuba, og der er en bjørn på. Mm-hmm. Hey du, Ja. vil du med hjem og se fars frimærker? Nej.